Annestown fra Irland. David O'Brien var bedste rytter i fredagens Nations Cup. Han hilser pænt, som de jo ofte gør, og er i militær tjeneste i hjemlandet. Det er den irske forsvarsminister, som ejer hestene. Og det har vi set mange gange, at italienerne, at de i deres militær stadigvæk dyrker sporten på så højt niveau, at de kan komme ud og ikke kun deltage ved stævner som det her, men altså vi ser dem også deltage ved de internationale mesterskaber. Ja. Og Annestown er en Lios Valak. Også forholdsvis urutineret og ung hest til de her opgaver. Altså det er næsten givet, at de har ikke gået i et år på de her baner og det her niveau. Altså vi så Parsi Dans som 8 det er det absolut yngste, som de rider de her baner med. En rigtig fin tur, han har. Ja, man rider også dejlig rytme og balanceret hele vejen. Det er tæt på, at han får det til at se let ud næsten. Ja, det er en rigtig fin redning her af